forsøge at starte et andet sted og tale om social værdi. Fordi der er en stor begrebsforvirring omkring det her. Er det ROI, er det værdi, hvad er ROI, og hvordan arbejder med det? Og der er mange, der har forskellige opfattelser. Så jeg vil prøve at starte sådan lidt overordnet. Og så ved jeg, at Thomas Bæk kommer ned til tallene og til metoderne og til, er det 2 kroner her, og hvordan udvikler vi det? Det er han meget mere skarpt, end jeg gør. Det er kort forklaring, hvad Mindshare og social handler om, og hvem jeg er. Jamen det er, at vi er jo globale mediebureau, som arbejder med det her sociale framework, som er sådan en 360-tilgang til sociale medier, hvor Hvilke måske synes, at man bør, i stedet for at snakke sociale medier kun, så bør man tale om sine medier samlet set. For det giver ikke rigtig mening bare at isolere det og sige, at vi kan kun snakke om sociale medier. Vi er nødt til at se på alle medierne på et mix og så arbejde på den måde. Så derfor så er det ligesom integreret tilgang, som taler både strategi, indhold, aktivering og analyse. Jeg er sådan ligesom øverst ansvarlig for sociale aktiviteter i Mindshare, og for også at have lavet alle de her modeller, så ligesom mig skal komme og dumme på hovedet, hvis jeg synes, det er noget væg. Ja, så bliver jeg slides med nogle kunder, men sådan er det jo. Jeg vil starte med en video, fordi den synes jeg, der ikke er nogen af jer, der har set den før, men jeg synes, den meget godt symboliserer lidt, hvor vi er lige nu, og hvad problematikken er. How goes your internship? It's a lot of work. They have me helping with social media. Social media sounds fun. Why is it so much work? They have me running all of it for the company, which is big. It's a bit overwhelming. Most of the customers and potential customers use it to communicate with us. Wow, that is a lot of work. Yes, but the schmoo said he may get me some help. What is a schmoo? The schmoo is the chief marketing officer. And what does this schmoo do? The schmoo is very important. He has 2 iPads. 2 iPads seems a bit excessive. Well, the schmoo uses one to read the New York Times and the other to play Sudoku. Don't companies like Dell and Zappos have all of their employees trained in helping with social media? Yes. But your company has only you, a college intern, doing everything? Yes. The schmoo needs to convince his boss, the CTO. The CTO thinks social media doesn't have an ROI. What is ROI? Return on investment. They want a sale for every action we do. And they track how many sales they get for everything they do? They try. So they track the ROI of television ads the same way? No. Radio? No. Outdoor? No. Print? What is print? Print are those old magazines and newspapers our parents read. They are printed on paper. Oh, no. What about sports sponsorships? No. Now I am confused. That makes 2 of us. I thought social media was all about listening and engaging with the customer. That it is word of mouth on digital steroids. And that good companies understand that listening and engaging on social media will pay off dramatically in the long run. The ROI to me, it would seem, of social media is that your business will still exist in 5 years. Maybe you should talk to the schmoo then. Well, maybe we could go on a date. What? What? Den er jo meget sjov, den her, fordi den er sand et eller andet sted. Og den viser meget godt paradokset med, at ofte, så det vi ser, men det er jo nemlig college intern, praktikanten, en eller anden, der lige har fået lov til at sidde og rode med en Facebook-side, som står for de her aktiviteter, mens at chefen han kommer og dunker i hovedet og siger, jamen vi skal have ROI, vi skal have de store salgsmodeller op, og før vi kan gå i gang med noget som helst, så skal jeg se et afkast. Og det er så meget spændende paradoks, fordi det er jo klart, at før man ligesom investerer i det her, kan man heller ikke begynde at arbejde med ROI. Og sådan en anden ting, der er sjovt i forhold til den her, hvis man hører det, det er jo også det der med sammenligning med andre medier. Jamen, det er jo frustrerende nogle gange at sidde på mediebureauer, så skal vi kæmpe med det her ROI-begreb og kæmpe med at lave nogle crazy analyser, når man på alle mulige andre medier i årevis ikke har arbejdet med det. Når man godt kan arbejde med PR i form af, at man ganger en eller anden pris på en kontaktpris, og så er det ligesom den ROI, man arbejder med. Det er som om, at når det er et nyt medie, jamen, så skal vi også bevise noget ekstra. Det er måske også fair nok, når det er nyt. Men det skaber nogle udfordringer, og der er nogle paradokser i det her, som jeg kommer ind på. Hvis vi kigger lidt på tallene og er lidt mere konkret, i stedet for at det kun skal være sjovt, så kan vi se, at langt de fleste virksomheder, de er på sociale medier. Det her er en analyse fra Social Semantics. Vi har lavet en lignende, som viser det samme, mere eller mindre. Men vi kan se, at der er 66%, som er på, som er i gang, og det er jo en gammel analyse, så der er sikkert flere i dag. Det vi også kan se, det er, at forventningerne er enorme. Folk regner ligesom med, at det her sociale medier, det skal skabe noget værdi, det har værdi. Hvis I kan se ned, så tror folk jo, at
positiv omdømme. Det er jo 87%, som tror, at det skal hjælpe med at skabe positiv omdømme. Der er 62%, som siger, at det skaber forretningsmæssig værdi på tværs af store dele af organisationen. Og det er jo ikke en lille ting at starte ud med. Altså at sige, at det skal mere eller mindre redde store dele af vores virksomheder. Når man så ser på dem, der så ikke er gået i gang, dem der siger, at det tør vi sgu ikke, så ser vi også klare udfordringer. Man behøver ikke gå i dybden med alle dem her, men det der er vigtigst, det er at sige, at for det første så er udfordringen af viden. Folk sidder ude i organisationerne og har ikke rigtig viden om, hvad fanden er det, vi skal gøre, hvordan går vi i gang med det her, og hvad skal vi lave. Den næste, det er jo det, vi er her for i dag, men det er netop effekten. Det er virkelig det, hvor folk sidder konkret og skal overbevise nogle andre om, at det her det har en værdi, men der har man brug for nogle argumenter til sådan en effekt. Og det er her, den her ROI-snak kommer ind, som både er gavnende selvfølgelig, men som også på mange måder er skadende for nogle aktiviteter, som man starter. Derudover så ser vi meget i forhold til vores analyser, at der er stor forskel på, hvor man er henne som virksomhed. Der er nogen, der er rigtig langt og har arbejdet med det her i mange år. Der er nogen, som college intern der lige har en eller anden praktikant til at sidde i hjørnet og måske oprette en Facebook-side, som ikke prioriterer det overhovedet. Og det betyder meget, både for den måde, det er organiseret på sociale medier, men også på den måde, de behov, vi har for at måle værdi. Jeg har prøvet sådan noget at vise det med de her fancy firkanter. Men man kan sige, at når man er på det første trin, så er det fordi, man har gjort nogle små erfaringer. Der er en eller anden, der har oprettet en Facebook-side, eller man har måske lavet et samarbejde med en blogger, eller man har lavet en eller anden lille indsats. Det har været sådan på forsøgsbasis. Det er ofte én menneske, der sidder med en organisation, og der er ikke sat rigtige ressourcer af. Det er det, vores semantic-analyse viser, og det viser vores analyse også. Der har man ligesom et andet behov for værdi, end man måske har til. Der har man bare behov for at sige, at de små ting, vi gør, de giver mening. Der er det jo netop sådan noget som, jamen vi fik lige 6.000 fans på den her konkurrence, eller der var 700, der deltog i det her, eller vi har fået 500 e-mails. Men der er det nok på det her niveau. Der er man jo bare ude for at se, jamen sker der et eller andet. Der er det også uforsvarligt måske at begynde at snakke om ROI. Næste trin, så begynder folk at investere. Man har måske lavet en strategi. Vi kan se, at omkring, jeg tror det er 40% begynder at arbejde med strategier også i år. Og det, vi flytter ligesom vægten fra, at der er flest i trin 1 til der er flest i trin 2, hvis vi kigger generelt på virksomheder. Og det vi kan se er også, at man begynder at have en plan for, hvem skal sidde med det. Man måske har udnævnt en social media manager, som skal stå for det. Man begynder måske at sige, at det kunne også være kundeservice. Der var en der måske skulle lige kigge på det. Og ressourcerne, man begynder at sætte nogle penge af til det. Det er så også her, som selvfølgelig, at når man begynder at investere, så vil man også begynde at sige, at så skal vi også se nogle værdier, og vi skal begynde at arbejde med de målsætninger, som vores andre medieinvesteringer arbejder med. Og det er jo her, vi kommer til at snakke om branding, loyalitet, salg, de her ting. Det bliver interessant. Og det er jo derfor, vi i høj grad er her i dag, men det er netop fordi, vi har bevæget os som virksomheder og som markedsføringsverden lidt fra den her eksperimenterende fase til, at folk begynder at investere tungt, og så er det jo naturligt, at vi får den her debat, og det er jo super sundt, at vi ligesom starter med at snakke om det her, i stedet for at vi bare ignorerer det og fyrer nogle hurtige tal af og siger, at det er sådan her, vi gør det. Det, der er også sjovt at se på, det er, mens at man i trin 2 er meget fokuseret på ROI og på salg og hvordan vi gør det, men så dem, der har arbejdet med det i rigtig lang tid, de har egentlig ikke noget problem med at se værdien i det. Hvis man ser på virksomheder, som har arbejdet med det i 4-5 år, eller i hvert fald så lang tid, jamen, så har de fundet ud af, hvad deres værdi er. Det kan være, at det ikke er salg marketing, det kan være, at det er HR, de ser det, men de er ikke så bekymrede om, jamen, har vi en værdi? De er mere bekymrede i, hvordan udvikler vi den her værdi. Så det er sjovt at se, hvordan ligesom, at forskellige virksomheder har forskellige udfordringer. Og man kan også se, som der står, jamen, når man er oppe i det her trin, der har arbejdet med det som en Lego, eller sådan nogle af de lidt større danske virksomheder, som har været i gang længe, jamen, så er det meget det der med, at man har uddelegeret med ansvaret. Man har mange mennesker, som sidder lidt med sociale medier, i stedet for måske det er bare én, der sidder med det sådan hele tiden. Og der er det meget at se på netop ROI-udviklingen, fordi det er jo det, der er interessant et eller andet sted, den lange udvikling i ens investering. Udfordringen med det her er selvfølgelig, at der er ikke så rigtig one fits all, fordi hvis der er nogen, der har brug for bare at finde ud af, er interaktioner gode, er de bedre end fans, eller er det kliks, vi skal måle, eller hvad skal vi arbejde med? Og så er der nogen, som skal have en eller anden stor model til, hvad er den rigtige ROI. Så derfor så skal vi prøve at, ligesom at arbejde med den her ting. Det andet vi ser, det er som jeg siger, dem der er i gang, de ser mange flere værdier i marketing. Og det er jo også lidt paradoksalt, at nu sidder vi sikkert,
det vi kan se, at omkring 83% af de social media tiltag, der er, de ligger i marketing i dag. Men det vi kan se på folk, der er i gang, og det vi kan se på den her systematic analyse, det er, at der er værdier alle mulige andre steder. Så måske skulle man også prøve at overveje og sige, jamen, kan det være, at vores virksomhed passer bedre til produktudvikling, R&D? Er det der, vi måske kunne, er det service, som nogle af de større virksomheder, som teleselskaberne og flyselskaberne har været relativt gode til at måske tage hånd om, er det der, vi skal regne med, at vores værdi skal hentes? Eller er det ledelse, er det overvågning, konkurrenteovervågning? Der er en hel masse forskellige områder her, man kan arbejde med. Og det er jo klart, at hvor man vælger at lægge sit fokus, påvirker også, hvad det er for en værdi, du får ud af det. Det er jo klart, at hvis du er produktudvikling og R&D, så skal du måske ikke måle det snævert i salg. I hvert fald ikke sådan short term, så skal du måske måle det i de ressourcer, du sparer. Og service, så skal du måske måle det i de mangler på kunder, du ligesom ikke mister, eller den service, din kundeservice, du bliver aflastet. Altså, så det er vigtigt, at man ligesom også ser på hele spektret, før man ligesom siger, nu skal vi snakke værdi, nu skal vi snakke værdien af en fan.